Der var to. Der var tre. Tre ud af fem. 60% af bogstaverne. Skrin. Du får 15 sekunder. Vi skal lige have helt ro i studiet. 15 sekunder. Kategorien er en ting. 15 sekunder fra nu. Værsgo. Skrin. Nej. Skrue. Ja, den var der. Nej. Ja, det var godt. Ja, ja. Det var godt. Fantastisk. Jeg tror, jeg skulle have ind på skrinet. Nej. Og du har ikke nogen skrueløs. Nej. Godt. Tak. Ja. Det var godt. Tusind tak. Det var samme fint. Og har du altså kvalificeret sig til lørdagsrunden, der kommer i overmorgen? Klokken 19.30. Skal vi ses der? Ja. Det er godt. Okay, fint. Okay. Det var spændende. Ja. Der var en, der ikke havde en skrueløs her, og det har I heller ikke, for I skal se fjernsyn i morgen, og klokken er 18.30. Tak for i aften. Der er også sådan en... Har du nogensinde haft sådan en her? Ja. Min far har den. Nå, nu har du den. Ja. Om 5 minutter nyhederne. Regionale programmer og Blomsterbørns børn 1928. Klokken 20 dyrenes supersanser. De kan opleve dyrenes sprog og lyttesanser. Delfinen har udviklet det mest perfekte lydbilledesystem. I stedet for at anvende punktvise pip som flagermusen, frembringer delfinen og andre tandhvaler en stadig række meget skarpe klikkelyde. Og delfinen er kun et af de mange dyr, de kan møde i tredje del af dyrenes supersanser, hvor vi inviterer dem til at opleve verden, som dyrene hører den. I aften kl. 20 her i TV2. Efter supersanserne kl. 20.30, Peter A.G. Nielsen fra Knæks, aktuel gæst i Her og Nu. Bergerac 2055 om trusselsbreve per computer. Erhvervsrapport 21.50. 22.20 kan de opleve 5.000 motionister kæmpe sig Sjælland rundt på cykel. Mød nogle af dem før, under og efter løbet. Vi slutter 23.05. Lej JVC's nye Super VHS-video for 0 kroner første måned. Over 200.000 danskere holder os i ørerne hver dag. Jeg har du lyst til noget rigtig guffeladet, guffelækkert, så lyt til mit råd. Jeg rammer plet det helt sikkert, for det starter med et M og slutter med et U. Marbu. Helly Hansens svedtransporterende sportsundertøj. Super til træning og motionsidræt. Super net altid til turtræning og udendørsliv. Og super lady, samme kvalitet, men tilpasset damer. Super velvære tæt på kroppen. Helly Hansen. Her er noget helt nyt. Vi er The Trucks. Tykke trolde. Trucks. Tykke trolde. Trucks. Tykke trolde. Trucks. Tykke trolde. Trucks. Tyk en tosset trolde. Trucks tossede tykke trolde. Alle kan være med i Lotto, og du kan deltage med både 1 og 5 ugers kuponer. Du skal bare sætte kryds ved 7 tal per række, aflevere din kupon senest onsdag kl. 17.30 hos din tipsforhandler, og husk at udfylde mindst 2 rækker per kupon. Så let er Lotto. Kvickly har masser af lækre Golden Delicious æbler til dig. Friske og saftige. Prisen er helt nede. 10 styk, kun 10 kroner. Bergenjakker fra Hummel. 749 kroner. Også noget for drenge. Hent Hummels nye efterårskatalog hos din sportshandler.
Comfort Digestive. Hver bid en oplevelse. Tæppeland præsenterer tæppet, der kan tåle alt. 5 år uden. Hovsa, 5 år uden pletter eller nyt tæppe gratis. Pletterne får ikke en chance. Tæppeland giver 5 års pletgaranti på den helt nye kvalitet. Fra kun 129 kroner per kvadratmeter, først i Tæppeland. Kips, når du er sulten for sjov. Kips skruer. Altid knasefriske. Og så en nyhed. Vax er ikke bare en kraftig 1000-watt støvsuger til den daglige rengøring. Vax er meget mere end det. Vax har allergifilter. Vax renser og vasker dit tæppe helt i bund, og efterlader det så tørt, at du kan gå på det med det samme. Vax renser dine møbler, din bil. Vax suger og vasker pletter væk. Renser afløb. Vax, årets nyhed til hjemmet. Skynd dig hen i Silvan og prøv selv en Vax. Elvira ruller er som sød musik. Ja, og vi slutter med vejret i morgen, for det bliver stort set som i dag. Let skyet med op til 20 grader varme. Nattemperatur omkring 4 grader, og vinden bliver svag og vil komme mest fra øst. Og så slutter vi med billeder fra Nørresundby, som i dag fik sin egen nærpolitistation. TV Nord har ikke mere på programmet i aften. Vi er tilbage i morgen kl. 19.28. Rigtig god aften med TV2. Ha dato agli italiani fiducia in loro stessi e ha dimostrato all'Europa che gli italiani sanno battersi e morire sul campo per conquistarsi una patria. Tuttavia dobbiamo fermarlo. Franco Nero è Garibaldi, den tiljublede frihedshelt. Og Erland Josefsson er Cavour, politikeren der forstod magtspillets regler. Ti abbraccio a nome di 500.000 napoletani. Grazie. Grazie. Historien om Italiens fødsel og historien om de to meget forskellige mænd, der stod fader til den nye nation. I TV2-serien Garibaldi. Følg med fra på onsdag kl. 20. Her ser de vores aftenprogram på TV2. Om et øjeblik er vi nær på naturen, denne gang om duehøgen. 20-30. Hvordan har vi det? Om voksne, tidligere blomsterbørn, der filmisk konfronteres med deres drømme fra dengang. Oplev en diskussion imellem voksne 68'ere og deres børn kl. 20.30. 21.20 er der film. Sommeren med Monica er en svensk filmklassiker fra 1952, instrueret af Ingmar Bergman. Om storbyens ungdom, der en kort og hed sommer oplever kærligheden i den svenske skærgård. 22.55 et kunstnerportræt af maleren Kai Linnemann og kl. 23.25 tirsdagens program.
Duehøgen er en kraftfuld rovfugl i sit rette element, og som jæger uovertruffen. Her kan de opleve fuglen, når den er på jagt, og desuden se, hvordan det går for sig, når de unge duehøge lærer de første spædes vingeslag. Og det kan de her, hvor vi er nær på naturen.